Jeg hedder Tina Alansen, og jeg kunne godt tænke mig at fortælle om coderbørn og deres særlige livsvilkår. Coder, det er en forkortelse for hørende børn, som har døve voksne. På engelsk der er det en forkortelse for Children of Deaf Adults. Og coderbørn, ja, de vokser op i to forskellige verdener. Den døve verden og den hørende verden, og det er to vidt forskellige verdener. Den døve verden, den er præget af tegnsprog, og den hørende verden er præget af, eller har talesprog som kommunikationsform. Deres spilleregler er også vidt forskellige. Og jeg vil gerne fortælle lidt om coderbarnets sprogudvikling. Man kan godt sammenligne coderbarnet lidt med anden etniske børns sprogudvikling. Dansk er jo barnets andet sprog. Og barnet udvikler ikke begge sprog lige hurtigt, kan man sige. Og hvis barnet har problemer med det ene sprog, så låner barnet fra det andet sprog. Og det er en proces for barnet at lære andet sproget, i det her tilfælde dansk. Og det sprog, der så opstår i processen, det hedder intersprog. Og intersprog har en masse forskellige strategier, som barnet kan gøre brug af. Og det er for eksempel, hvis barnet taler med nogen i kommunikation med andre, mangler nogle ord eller nogle tegn, så kan barnet gøre brug af de her strategier. Det er ikke nogen barnet nødvendigvis bruger hver dag. Det sker helt automatisk og naturligt i kommunikation med andre. Og det er i kommunikation med andre, at barnet også lærer nye tegn og ord. Og de 4 strategier, dem bruger barnet så, når barnet får problemer med kommunikationen. Den første hedder modersmålbaseret strategi. Og jeg har et eksempel. Barnet er for eksempel ude i zoologisk have sammen med sine forældre og ser en masse forskellige dyr. Og dagen efter kommer barnet så over i skolen og vil gerne forklare lærerne og kammeraterne om den her dejlige dag i zoologisk have. Og barnet forklarer sig på dansk. Nå, jamen i går, der var jeg. Og så mangler barnet tegnet for zoologisk have, eller ordet for zoologisk have. Men så låner barnet så tegnet fra modersmålet zoologisk have. Så barnet forklarer sig på dansk, men bruger tegnet for zoologisk have. Og så kan underviserne så sige, nå, zoologisk have, og på den måde lærer barnet så ordet. Og det andet, det er danskbaseret strategi. Og der bruger jeg samme eksempel med, at barnet var over i zoologisk have. Og barnet kan så ikke tegnet for zoologisk have, men forklarer bare om området og hvad der var. Og så giver pædagogerne så ordet for zoologisk have, og på den måde får barnet så ordet for at ordet efter at have forklaret det. Og den tredje, det er samarbejdsstrategi, og det er hvis nu barnet gerne vil have noget saftevand, og så peger barnet på saftevandet og siger, det her vil jeg gerne have. Og så siger pædagogen så, når du vil gerne have saftevand, og på den måde lærer barnet ordet for saftevand. Den sidste og 4. strategi hedder nonverbal strategi. Der tager barnet bare kanden her med saftevand og kigger med spørgende mimik på pædagogen uden at sige noget. Og så siger pædagogen så, nå, saftevand. Er det saftevand, du gerne vil have? Og på den måde lærer barnet så ordet for saftevand. Så det er altså sådan nogle strategier, som barnet bruger, hvis barnet mangler tegn eller ord. Og barnet kan også gøre det i hjemmet. Hos sine forældre. For eksempel hvis barnet har været sammen med skolen i zoologisk have og har set nogle forskellige dyr,
Så vil barnet gerne forklare, hvilke typer fisk barnet har set, men man kan ikke tegnet for de her fisk. Og så udtaler barnet bare fiskenes navne på munden, og måske staver det, og så kan forældrene give barnet tegnet. Det er også en måde, barnet kan lære tegn på. Så barnet kan altså både bruge strategierne i hjemmet og i det hørende miljø. Og vi andre, vi bruger også de her 4 strategier helt ubevidst. Så det er altså en proces for barnet at lære andet sproget. Og det er vigtigt, at lærere og pædagoger og sygeplejersker, de er bevidste om, at de er sproggivere, lige så vel som det er vigtigt, at forældrene er bevidste om, at de er sproggivere. Og de hver især har ansvaret for hvert sprogs udvikling. Og det er godt, at der er et godt det er vigtigt, at der er et godt samarbejde mellem forældrene og for eksempel pædagoger. Og at pædagogerne kan forklare forældrene om barnets sprogudvikling inden for dansk. Fortælle, hvordan barnets rytme er, og fortælle en masse om barnets sprogudvikling. Fordi det ved forældrene ikke noget om. Så det er vigtigt, at der er et samarbejde også, fordi at de 2 sprog udvikler sig ikke nødvendigvis lige hurtigt. Og det er vigtigt, at forældrene er vigtige om, at de har ansvaret for tegnsproget. For barnets udvikling i tegnsprog. Koderbørn, de er meget visuelle. Dansk, det er et verbalt sprog. Så man bruger altså stemmen til at kommunikere, men sådan er det ikke på tegnsprog. Tegnsprog er et visuelt sprog, og man bruger den visuelle sans. Så det er altså en proces for barnet også at skulle skifte mellem de her 2 forskellige sprogformer. Og barnet skal jo ligeledes lære, hvordan spillereglerne er i det hørende miljø. Barnet er jo vant til spillereglerne derhjemme, men barnet skal stille og roligt lære igennem en proces, hvordan spillereglerne er i det hørende miljø. Barnet er jo vant til visuel kommunikation hjemmefra, og er derfor vant til øjenkontakt. Og vil derfor også gerne have øjenkontakt i hørende miljøer. Men hørende er ikke klar over eller bevidste om, at barnet har brug for visuel kontakt, øjenkontakt. Så hvis der er nogen, der taler til barnet uden at have øjenkontakt med barnet, så går barnet bare. Barnet er ikke bevidst om, at der bliver talt til den. Og hvis barnet gerne vil tale til nogen, men der ikke er øjenkontakt, så opgiver barnet også til sidst. Og det er også en stor udfordring med gruppebeskeder for eksempel. Hvis underviseren giver en besked til klassen om, at de skal huske idrætstøj med dagen efter. Og klassen forstår beskeden, men koderbarnet har ikke øjenkontakt med læreren og tænker ikke videre over det. Og dagen efter, jamen, så har barnet så ikke idrætstøj med, fordi læreren ikke havde øjenkontakt med barnet. Og det kan godt overraske underviseren. Så derfor er det ret vigtigt i forbindelse med gruppebeskeder, at underviseren har øjenkontakt med barnet. Så er der også en anden udfordring. Det er kontaktformen.
I en døv verden, der er det for eksempel ret normalt, når man skal have kontakt med hinanden, når man lige klapper hinanden på skulderen, eller tænder og slukker lyset for eksempel. Men i den hørende verden, der er det altså ikke normalt. Der gør man det anderledes. Der kalder man bare på hinanden, og så er der kontakt. Men der kan koderbarnet godt, selv i den hørende verden, gå rundt og klappe folk på skuldrene og tænde og slukke lyset. Det synes folk er underligt. Men barnet gør jo bare som derhjemme. Og der er det vigtigt, at der er nogen, der forklarer barnet, at det er fint, at du gør det derhjemme. Det er helt normalt. Men herover der kalder vi altså bare på hinanden. Og det er igen, en proces for barnet at skifte mellem de to verdener. Så hvis barnet fortæller en historie, så er barnet også vant til hjemmefra at bruge masser af kropssprog. Så når barnet fortæller en historie i skolen for eksempel, så bruger barnet også en masse kropssprog. Fordi det er barnet vant til hjemmefra. Men der må barnet efterhånden finde ud af at bruge stemmen i stedet for, og intonation og rytme i stedet for kropssprog. Der er også flere børn, som er koderbørn, som er, hvad kan man kalde det, socialt døve. Hvis der over i skolen, hvis der er nogen, der kalder på barnet, så reagerer barnet måske ikke, og folk kan tænke, er barnet døvt, eller ignorerer du os? Men det er ikke det, der er tilfældet. Det handler bare om auditiv træning, fordi barnet er meget visuelt, og fokuseret omkring visuelle ting. Så hvis man for eksempel er ude og gå, og der sker en masse ting, der kommer tog eller fly, jamen så er det vigtigt at tale om lydene og fortælle, hvilke lyde barnet hører, og det er auditiv træning. Og hvis barnet nu er hjemme, og der måske sker et uheld, og barnet falder, og det gør ondt, så rejser barnet sig op igen, og så går ind til forældrene, og der begynder barnet at græde, og det er sådan en forsinket reaktion, kan man sige. Og det gør barnet måske også i hørende miljøer, og det kan folk synes er underligt, men det er barnet altså vant til hjemmefra. Man skal også være opmærksom på, at koderbørn, de oftest kun kan én ting ad gangen. De sidder og laver et eller andet, så bliver de nødt til at slippe det, for så at kommunikere med andre, fordi de gerne vil have øjenkontakt. Og hvis barnet sidder i en klasse, og der sidder elever både bagved og foran, jamen så kigger barnet rundt for at se, hvad der foregår. Derfor så er det vigtigt, at man er opmærksom på, at koderbarnet skal sidde et sted, hvor barnet kan overskue hele klassen og også døren i rummet. På samme måde som døve, så bliver koderbørn også meget forstyrret af visuel støj, hvis der er nogen, der har været på bordet, eller vinduet er åbent, når der kommer larm udefra, døren den smækker. Så bliver de meget forstyrret, og så derfor er det vigtigt, at der er ro i klassen. Og koderbørn, de larmer også enormt meget, på samme måde som døve. Smækker døren i, eller lukker skuffer, og larmer med knive og gafler. Og det er de jo vant til at gøre derhjemme også. Der er der ikke nogen, der brokker sig. Men for hørende, der kan det altså godt være for meget. Så der er det vigtigt, at der er også nogen, der forklarer barnet, at de skal lukke skuffen stille og roligt, for eksempel. Og det kan også ske, at koderbørn taler meget uartigt. Og det er fordi forældrene ikke ved noget om det, så er det vigtigt, at pædagogerne lige gør forældrene opmærksom på, at barnet måske taler lidt uartigt. Men forældrene kan ikke høre det, derfor ikke opdrage på barnet i forhold til det.
Kodabørn, de må ikke bruges som tolk, fordi deres sprogudvikling eller udvikling inden for tegnsprog og dansk er altså ikke nødvendigvis samme sted. Og der kan let opstå fejl, hvis barnet tolker. Og hvis barnet skal tolke, får det alt for meget ansvar, og til sidst får barnet ikke lov til at være barn. Så det er vigtigt, at de voksne ligesom tager ansvaret. Det er de voksnes ansvar at kommunikere sammen. Så det er altså en proces for kodabarnet at veksle mellem de her to verdener. For nogen der gør det lynhurtigt, og for andre der tager det lidt længere tid. Så ja, det var lidt om kodabørns livsvilkår i opvæksten.